Hun danser det, der hedder mordansen. Sindssygt godt. Prøv at se her. All right. Nå. Er det ikke rigtigt? Ja. Jo, det er rigtigt. Jeg skal ikke kaste ud af det der. Men de næste kommer i et par. Aha. Og det er parret Mikkel Kryger og Puk Elgård. Har du billeder, hvor de danser? Det vil jeg da gerne se. Ja, det har jeg lovet dig for. det gør de jo nærmest hele tiden. Ja. Et hurtigt kys på Nørreport station. Jeg klemte hårdt om din hånd i tog. Det er mærkeligt. Og nu kommer Mikkel jo ind. Det er det, vi kan kalde fardansen. Ja, ja. Hvor det næsten lykkes ham at klappe på 1 og 3. Ja. Det er jo meget imponerende, vil jeg sige. Det er altså meget. Ham vil vi faktisk gerne lige... Kan vi se Mikkel igen snige sig ind på en 1'er? Ja, ja, ja. Halvanden. Ja. Der vil jeg godt lige opfordre alle tv-producer noget. Det kan godt være, at jeg sidder og set Grammy'en, den amerikanske Grammy i år. Jeg synes, det var rigtig fedt, at man filmede dem i kulissen.